Du skal være klog den her gang. Ja, skal vi tænke os om. Vi kan ikke snydes nu. Pebernød i nissehue. Få flest pebernødder fra nissehuen ned i skålen. Jeres hænder må ikke røre ved nissehuen. For hver ødelagt pebernød tages to fra til sidst. I har et minut. Tiden starter nu. Okay, bare brug hovedet. Brug hovedet. Og ikke. Vi skal have dem ned i. Få flest pebernødder ned i skålen. For hver. Få flest pebernødder fra nissehuen ned i skålen. Hvor fanden er pebernødderne hen? Det skal ned i skolen. Ja, ja, men hvordan fanden får vi dem ellers ud? Men det skal jo være fra nissehuen. Vi skal have dem ud jo. Men kan du ikke tage dem sådan? Ja, det er simpelthen ned i. Sådan må du ikke røre ved nissehuen. Rør hænderne nissehuen sådan her. Hvad fanden er du her, vi skal have dem ud? Må man bare lige sådan knæv? Må man bare lige tage den op? Ja, det må du gerne. Jo, det må du gerne. Sådan, I har blivet. Så tager du så den. Så tager du den. Kvasten. Så bider jeg her. Men det tror jeg ikke, vi behøver. Den skal bare rystes derop. Nej, vi skal jo dernede i. Jamen, vi må jo godt tage herfra. Ja, vent lidt. Nej. Sådan der. Ja, kør. Det er bare ud på bordet med svin. Yes. Ja, bliv ved. Kom nu. Hallo. Det er ikke helt dum. Nej, det er ikke helt dum. Det er fordi, det er... Der er en enkelt. Det kan du godt. Bare bliv ved. Okay, det kan godt være, at jeg lige skal lave den her anden her. Lidt højere op med den. Sådan der. Og en gang til, og så bare ned med den. Yes. En gang til. Okay, fint. Vi skal lige have pebernødder ned i. Væk. De har prøvet den sådan. Det var ikke så godt. Det må jeg bare ærlige mig. Kom nu, kom. Nej, vi er lige ved at komme frem til det jo. Vi har en i. Jeg står og tænker lidt, kunne vi have gjort noget anderledes? Ja, det gik ikke godt. Videre, næste. Hvad nu? Der er pebernødder her i. Er det? Det er så hurtigt. Ej. Det er der faktisk står ikke noget om, det skal være den næste. Nej, det er også rigtigt. Hvad får vi? 1, 2, 11. 11. 11. Jeg synes faktisk ikke, det er helt dumt. Nej, det er okay. Det tager vi med. Det er nemlig ikke helt dumt. Så ser jeg den sidste lille ting, vi har. Der vinder vi så. Ja, det er først. I'm out.